Jeg har netop fået en ejendom til salg her i Skibskvarteret på et af de bedste beliggenheder. En meget eftertragtet adresse. Der er tale om et stille salg. Så derfor er det ikke en, der kommer i offentlig udbud. Til gengæld kan jeg fortælle om, at ejendommen er en klassisk rødstens murmestervilla, som i dag rummer en børnefamilie med 2 børn, og kunne rumme endnu en børnefamilie med 2 børn, og måske endda en teenager nede i kælderen. Rød sten, klassiske stuer, god første sal og en god høj kælder. Nu skal vi ud og se terrassen og her. Det er skønt vejr. Her kommer vi ind i entréen, igennem stuerne. Og her under terrassen. Vil du ud og se den her ejendom, så ring 63 16 01 01 og tag afsted for Skibus. Så er drengene klar, i hvert fald med at gøre haven klar til en fremvisning. Vi ses!